Nej. Ja, men den første var så... Men den første, vi har pistol, det gør så... Ja, den er farlig. Det skal vi jo lære jer. Så børn, det er altså, ja. Bare noget, jeg skal sige. Nå ja, det er en pistol her, og den ligger på den. Så går man hen, så er det væk. Så, du har lige vide. Ja, nu går sådan en skyder hen til jer. Så skal lige pludselig bare ikke holde rundt, og så siger det jo, woohoo! Og så kan vi jo ikke holde det, det kan vi jo ikke have. Men det er det vigtige om en håndpistol. Og så vil vi vente. Nu skal jeg fortælle om en maskinpistol. Ja, maskinpistolen, det er en meget farligt våben. Cirka 60 meter afstand. Det er noget, jeg kan selvfølgelig ikke bruge på en. Så skal I lige se, når det er sådan. Er du klar? Ja. Se hovedet, så slår søkker. Den er tænkt til. Ja.